Hvornår blev grundloven lavet? Grundloven blev lavet 15. juni 1849. Hvem udskrev grundloven? Det var Frederik den 7. Hvor mange gange er den blevet lavet om? Den er blevet lavet om i 4 gange, og den er blevet lavet om 1856, 1915 og 1920 og 1953. Hvornår besluttede man, at man skulle have en grundlov? Det besluttede man at have en grundlov den 24. oktober 1848, og det da de 158 medlemmer af Folketinget gik sammen om at lave en grundlov. Hvornår opstod Højre? Højre opstod som det andet parti i dansk politik i 1881. Hvad er Højre? Højre var et dansk politisk parti, der opstod som sagt omkring år 1881. Partiet indgik i det konservative Folkeparti i 1905. Hvad hedder partiet i dag? I dag hedder partiet, som skiftede navn i 1905, om til det konservative. Og det hedder det stadig. Hvornår opstod Socialdemokratiet? Socialdemokratiet opstod 1871, og den nuværende partileder er Henning Thorning-Schmidt. Hvordan opstod Socialdemokratiet? Socialdemokratiet opstod ved, at Louis Pio, Harald Brix og Paulo Gelef ville skabe et parti med en socialistisk grundlag. Hvem er Louis Pio? Har du husket at stoppe? Hvem er Louis Pio? Louis Pio, han var ansat hos postvæsenet. Han udgav i 1871 det socialistiske blad, og han var en initiativtager til dannelsen af den internationale arbejdsforening for Danmark. Hvem er Harald Brix? Harald Brix, han var sammen med Louis Pio og Paulo Gelef grundlægger af den danske afdeling af den internationale arbejdsforening. Hvem var Paulo Gelef? Paulo Gelef var en dansk socialistisk pioner, som var uddannet som en lærer, og i en årrække udgav han bladet Hemdal. Sammen med Louis Pio og Harald Brix var han med til at oprette det Socialdemokratiet i 1873. Hvornår startede Venstre? Venstre er blevet stiftet i 1870'erne. Hvem er den nuværende partileder? Den nuværende partileder er Lars Løkke Rasmussen. De havde en svag periode, hvor de ikke sad som en af de dominerende partier. Det var omkring 1990'erne, men på det tidspunkt var Uffe Ellemann formand, og hans der nuværende næstformand, Anders Fogh Rasmussen, fik så genvandt dem op på toppen igen af en af de mest dominerende partier i dansk politik.